men i det her triste vejr, så er vi jo på vej ned og kigge på vores skov nu, hvor vi skal kigge på nogle af de her tiltag, vi har lavet for mere biodiversitet. Jamen det her, det er jo et meget godt eksempel på det her mindset-skift, der har været. Nu har jeg været her på ejendommen i 25 år, og jeg tror, de første 10 år, vi var her, jamen sådan et træ som det her, det har nærmest ikke nået at ramme skovbunden, før vi har sendt en skovarbejder ned og fjerne det. Og nu er der kommet sådan et andet mentalt fokus, hvor man jo faktisk synes, det er smukt det her, og vi i et langt større omfang lader væltede træer ligge. Og det er altså bare sket hen over de sidste 15 år, at man ligesom har skiftet fokus fra, at alt træ skulle væk, til at nu er det også rigtig fint, at noget bliver liggende. Jamen det gør vi jo for at bidrage til biodiversiteten. Sådan et træ som det her kan jo så ligge rådne og blive hjem for biller med videre. Jamen i modsætning til det træ, vi stod ved før, så kan vi se, at det træ her, det er lidt længere i processen. Vi er begyndt at få det her vækst af forskellige art. Barken er begyndt at slippe her. Jeg tror, hvis man sådan slipper her, så kunne det godt være, at man var heldig at finde en bille under her eller andet. Og det er jo egentlig i den retning, man gerne vil arbejde, sådan der ligger mere dødt ved i skoven her, som så kan blive levested for smådyr, som så igen kan blive føde for andre dyr. Og så har vi gang i den her lidt større cyklus. Og der kan man sige, at det arbejder vi lidt bredt med hen over skoven her. Vi har faktisk udlagt ca. 132 hektar til skov med biodiversitetsformål. Så har vi udlagt 11 hektar til decideret urørt skov, der må man slet ingenting gøre. I det her skov med biodiversitetsformål kan man godt stadigvæk lave almindelig skovbrug, det er bare under visse restriktioner. Og så har vi sidst, men ikke mindst, udlagt 385 træer til livstræer eller evighedstræer, som ligesom er træer, der skal stå og bare gå til. Og det er sådan med de her livstræer, at måtte de vælte, ligesom det træ her, så skal de jo ligge til evig tid. Det eneste, man egentlig må gøre, det er, at hvis der er en vej, så må du skære vejen fri. Og der kan man godt sige, sådan driftmæssigt, så kan det jo godt give visse gener, at der ligger træer sådan hulter til bulter, og der er i hvert fald nogle ting, det gør sværere. Så det skal man jo gøre så klart, når man går ind i sådan nogle ordninger her og starter på sådan nogle ting her, at der er også nogle ting, hvor at hverdagen vil blive mere besværlig.